Ja, undskyld. Ja, perfekt. Jeg kan spille i de sko. Nå, tak. Tak, man. De er fede. Ja, tak. Du godt tænke dig at sidde ned? Ja. Ja, det gør jeg. Fedt. Tak. Sød viseren. Nej, men det er så bas, men altså... Ja, det kan du ikke vide, jo. Okay. Ja, det kan du ikke vide. Sorry. Hvorfor? Jeppe, bare lidt Svend. Ja. Hvorfor har du den med? Jamen, jeg har jo lige været ude at spille, koncert med band der. Det var sådan noget Kommer Jam-agtigt noget, hvor der var en masse andre bands, så super fedt faktisk. Nå ja. Cool. Hvad for noget spiller I? Altså vi spiller sådan, du ved, altså vi laver en del sang selv, du ved, hvis vi bare lige hygger lidt. Eller så spiller vi nogle cover-sange. Det plejer vi for det meste at spille til koncerter. Ja. I dag der har vi lige været ude og der har vi spillet en del af Pakke. De er mega gode. Deres bassist, han er sgu da fucking crazy. Ja, jamen lige præcis. Nice. Altså, jeg synes, det er fedt at komme ud og spille det i hvert fald. Du ved, få lidt gang i crowd og sådan noget, med at hoppe lidt rundt og energien der. Altså, det er sgu fedt. Ja. Spiller du noget? Jeg spiller lidt, jeg har spillet lidt saxofon, men det er ikke noget vildt. Altså, det er ikke noget skørt. Okay. Ja, det er helt vildt der. Nej. Og hvor skal du hen nu? Så? Jeg skal faktisk hjem til en pige for første gang her nu. Shit, mand. Så der skal jo lidt med hende, du ved, frem og tilbage og sådan noget. Så nu skal det ske. Ja. Fedt, mand. Hvordan mødtes I? Altså det var faktisk også til en koncert. Ja, der altså stod hun så op foran og dansede. Du ved, lige se lidt på hinanden og sådan noget. Ja. Og så bagefter koncerten, så kom hun så op til mig. Ja. Hvor hun så, du ved, synes at jeg var, vild deroppe. Nå, shit, du spillede? Ja, jeg spillede Okay, og shit. så, ja. Of course. Ja, of course, den laver The Ladies, ja, den der. Ja, der er mange dage, var den der. Fedt. Ja, og så har vi bare, du ved, skrevet lidt efter det. Ja, fedt, mand. Hvad skal du så? Jeg har lige været hjemme ved min kæreste, og nu skal jeg ud til nogle venner og en fest. Så det bliver godt. Altså, det er jo sgu god weekend. Ja. Fedt. Ikke langt. Ja. Cool. Altså, du nævnte lidt om en kæreste der. Ja. Kunne jeg få lov til at vide, hvordan I mødtes? Det var i sommers. Ja. Til fest. Vi var nede på stranden, og der sad vi bare sådan rundt om bålet. Ja. Det var første gang, vi mødtes. Det var nogle fælles venner. Ja. Og så, sådan, vi klikkede bare lige med det samme. Og så sad vi bare hele aften rundt om bålet og snakkede. Og det var fucking hyggeligt. Og så var vi sådan... Altså, vi var lidt kærester, da vi mødtes, ikke? Ja. Sådan, eller dagen efter, basically. Ja, eller ikke rigtig vel, men altså sådan... Bare sådan der, ikke? Ja, jeg kan godt følge dig. Har det kørt godt. Så jeg skulle klare sig. Hun hedder Josefine. Josefine? Ej, det er sgu ret sjovt, hende jeg skal hjem til nu, hun hedder også Josefine. Gør hun? Ja. Nå, god smag. Ja, faktisk. Hvor bor hun henne? Hun bor i Hejls, du ved, lidt syd for Kolding der. Sjovt. Min Josefine bor også i Hejls. Altså sådan en lille lortehejls. Ja, en lille lortehejls, ja. Altså, hvad hedder hun til efternavn? Josefine Brandgaard. Josefine Brandgaard. Altså, vent lige lidt. Skal lige, ikke? Altså, hende. Ja, hende der. Ej, skal vi hjem til hende? Ja. Nej. Er det din kæreste? Det er min kæreste. Skal vi seriøst ud til jeg hende? Mener, for real? Ja, dybt seriøst, jeg skal hjem til hende. Det er fucked up, det der. Ej, det er helt sygt. Det må du fandme undskylde. Ej, det er jo... det er jo ikke din skyld, men what the fuck? Nej, undskyld, jeg mener, det er fest. Okay. Sygt ulækkert. Jamen virkelig. Ja, nu jeg har lige været hjemme ved hende. Hun er 30 minutter fra at være utro med mig. Det er jo... Ja, det er jo fuldkommen vanvittigt. Det er jo... Fucking... Jeg gider da godt nok ikke hjem til hende nu, det er en ting, der sikkert. Det er... What the fuck, man? Nej, det er ikke din skyld. Det er ikke din skyld. Det er hende, som er en fucking klam. Ja, hun er ikke til at stole på i hvert fald. Nej. Shit, man. Det er jo fucked up. Nå, okay. Okay. Til fest, så. Okay. Ved du hvad? Fuck hende. Hun må selv råde med det lort. Jamen. Så må hun fandme være klar med alene. Vi var med til fest. Med til fest? Ja. Altså med dine... Ja, med mine venner. De er mega flinke.
Altså, må jeg gerne det? Ja. Ej, du vil godt kunne lide den. De vil også godt kunne lide dig. Jeg lover, det bliver fedt. Okay, men jeg skal jo alligevel ikke ned nu. Nej, præcis. Er det ikke en god plan? Jo. Hvis jeg tror, der er 20 minutter, ikke? Jeg tror godt, vi kan nå at gå i Netto. Hvis og lige købe nogle ellerfælder eller sådan noget. Jamen. Det kunne da en god plan. Godt, ja. Okay, fuck og fedt. Hvad er der noget på tilbud? Jamen, jeg tror, at vi kan få noget billig hegner måske. Ja. Jeg føler, at der var spot der. Vi kan også have noget hårdt. Ja, altså, vi skal jo have gang i festen. Ja, vi gang i det. Du ved. Det er også, du kommer lige med en masse fremmede, så kan man godt lige være lidt kørende allerede, ikke? Ja, lige præcis, mand. Okay, ja. Men altså, så har de altså også bare spændet i musik. Ja, men ellers så hiver du bassen ud igen, og så finder du en ny bil, ikke? Ja, helt klart. Okay, fedt. Ja, det kunne fandme være fedt.